Nu er vi i gang med den langsomme genåbning af Danmark. En af de områder, vi åbner, er frisørerne, og så kommer der flere til. Jeg glæder mig til at se liv igen i gågaden, hvor vi får en åben gågade. Jeg glæder mig til, at vi får lidt mere normale omstændigheder, også her i Hørsholm. Den 29. april er stadigvæk aflyst. Vi kommer ikke til at diskutere, hvad det er for nogle ønsker, vi har til Kokkedal stationsområde. Det borgermøde er blevet udskudt. En anden ting, vi har gjort her i Hørsholm kommunalbestyrelse, er i onsdags, at vi vedtog en masse anlægsinvesteringer. De kommer nu til kommunalbestyrelsen. Og her tror jeg, det er vigtigt, at vi støtter op omkring det lokale erhvervsliv med nogle investeringer i vores ejendomme, nogle opgraderinger og så fremdeles. Så jeg håber, vi stadigvæk vil stå sammen, hver for sig, også her i Hørsholm.